i denne måned taget til den sydvestlige del af Holstebro. Her ligger Ellebæk Kirke. Den blev bygget i 1980 og tegnet af arkitekten Holger Jensen. Inde i kirken er der blandt andet et smukt billedtæppe med lignelsen om sennepsfrøet, der kommer i jorden og vokser sig op til et stort træ. Det er Berit Hjelholt, der har lavet billedtæppet, og det er også hende, der står bag billedtæppet i Folketinget. Men nu går vi indenfor i kirken. Velkommen til præstens værksted. Vi er kommet indenfor i Ellebæk Kirke, og her er vi klar med den første samtale i præstens værksted i marts måned. Og det er dig, Karen Ingeborg Jacobsen, sognepræst her i sognet. Prøv lige at sætte lidt ord på, hvad er det for et sogn, du er præst i? Jamen det er sådan et rigtigt forstadssogn med rigtig mange børnefamilier. Det er et stort børnearbejde, vi kan gøre her. Vi har masser af konfirmander, vi har masser af minikonfirmander, vi har masser af dåbsbørn, og vi har jo babysalmesang, og det er de ting, som vi har meget af her i Ellebæk og Måbjerg sogne. Når du siger vi, så er I altså flere om det, kan jeg regne ud. Jamen, vi er 2,5. Sådan i nummering, men han er jo meget helt også den halve. Men det vil sige, 3 præster, som skal dele som arbejdet. Og så er der en hel masse aktiviteter i hverdagen. Ja. Der må I have ekstra hjælp så. Jamen, vi har også en sognemedhjælp, og vi har jo kordegne, og vi har jo kirketjener, vi har et helt team, og vi har organist. Så vi er mange folk, der arbejder sammen her i vores kirker. Både her i Ellebæk og ude i Måbjerg. Ja, for når jeg går ind og kigger på hjemmesiden, så er Måbjerg jo også med. Ja. Og hvorfor det? Jamen det er fordi vi, ja det er 2 selvstændige sogne, men 1 pastorat. Mm-hmm. Det vil sige, at vi som præster, vi virker både i Ellebæk og i Måbjerg. Og vi deler også kordegnen mellem Ellebæk og Måbjerg. Og en gang i kvartalet, så holder man et fælles menighedsrådsmøde, så man koordinerer jo ting og er fælles. Og nu er det jo sådan, at vi her i Ellebæk Kirke har lokaler, så når der skal holdes sådan møder og den slags, så foregår det her, så kommer man ud fra Måbjerg også ind i Ellebæk, når der holdes caféer og sovende eftermiddage og sovneaftener og sådan noget. Jamen på den måde har I jo også forskellige muligheder at spille på. Middelalderkirken og den nyere kirke. Ja, ja. Altså man kan jo sige, at Måbjerg Kirke er jo meget mere populær, når det kommer til barnedåb og til vielser. Og det er jo sjældent, vi har så mange vielser her i Ellebæk, og bisættelser har vi jo heller ikke så mange af, som man har derude. Hvad er det, der gør, at folk gerne vil vise i sådan en gammel middelalderkirke? Jamen, det er jo det romantiske. Det er sådan, man forestiller sig. Det skal være hvidt, og det skal være romantisk. Så derfor vælger man Måbjerg Kirke. Ja, for man har jo tit snakket om de der processionskirker, men her i kirken er det jo trods alt en mulighed. Der er fin procession, og så langt kan man jo heller ikke gå i Måbjerg Kirke. Den er jo ikke så langt. Nej, jeg tror, det har noget at gøre med udformningen, at det er en rigtig kirke i rigtig manges bevidsthed. Og selv, unge mennesker, som er døbt her og konfirmeret her. Jeg har et par, som både er døbt og konfirmeret her, men når de skal vise og have deres eget barn døbt, så foregår det ude i Måbjerg Kirke. Fordi de synes, at det er alligevel en rigtig kirke. Vi kunne nok snakke meget mere om sognet og om kirken, men Karen Ingeborg, vi skal også snakke om prædiketeksten til på søndag. Ja. Det er om den kananæiske kvinde. Ja. Vil du prøve at læse den for os i sin helhed? Ja, og det er jo en tekst, der står hos evangelisten Matthæus i kapitel 15, vers 21-28. Der står, Jesus gik bort derfra og drog til områderne ved Tyrus og Sidon. Og se, en kananæisk kvinde kom fra den samme egn og råbte, Forbarm dig over mig, herre Davids søn. Min datter plages slemt af en dæmon. Men han svarede hende ikke et ord. Og hans disciple kom hen og bad ham, Send hende væk, hun råber efter os. Han svarede,
Jeg er ikke sendt til andre, end til de fortabte får af Israels hus. Men hun kom og kastede sig ned for ham og bad. Herre, hjælp mig. Han sagde, det er ikke rigtigt at tage børnenes brød og give det til de små hunde. Men hun svarede, jo herre, for de små hunde æder af de smuler, som falder fra deres herres bord. Da sagde Jesus til hende, kvinde, din tro er stor. Det skal ske dig, som du vil. Og i samme øjeblik blev hendes datter rask. Sådan var ordene. Ja. Og Karin Ingeborg, hvad tager du fat på som præst i sådan en beretning? Jamen, det er jo evangeliet i nødskal. Det handler om omvendelse. Og her er det ikke menneskers omvendelse, men at Gud, der vender sig mod mennesker. Man kan sige, at Gud viser sig som sådan en rigtig god socialdemokrat. Man har et standpunkt til, man tager et nyt. Ikke? Ja, han var bestemt til at skulle komme til de fortabte for Israels hus. Han skulle komme til jøderne. Han skulle være deres ventede messias. Men derude på grænsen, derude hvor han møder mennesker, som beder ham og kommer til ham, ja, der sker der noget også med Gud. Han bevæges af den her kvinde, der kommer. Og på trods af hans afvisning, ja, han kalder, sammenligner hende med en hund. Det er jo grimt noget. Men hun bliver ved, og hun beder ham om at hjælpe. Og så sker der noget med Gud. Vi ser Gud som en, der bevæges af menneskers bøn om hjælp. Og det gør han. Han vender om og hjælper også hende. Og det er jo det, som også er evangeliets, ja, hvad man skal sige, i en nødskal. At Gud går over grænser. Han forlader sin himmel. Han kommer her til jord. Han overskrider grænserne for den gamle pagt og laver en ny pagt. Han var egentlig tænkt til noget, men hans kærlighed bryder med konsekvensen. Han kan ikke være konsekvent, fordi kærligheden ikke kan være konsekvent. Han går over grænser og hjælper den her kvinde. Så det er de ting, jeg tror, jeg vil tage fat i. Det er det her med, at Gud, der vender sig. Og at Gud er en virkelig Gud. Han er ikke en, der lever tilbagetrukket, uafhængig af verden. Nej, han er en, der lader sig berøre af vores bøn, når vi kommer til ham og beder ham om hjælp. Så hjælper han. Ja, for i første omgang, der holder han jo sin mund. Der svarer han slet ikke på det første spørgsmål. Nej, men det var fordi, at han var ikke sendt til den her... De her hedningefolk. Han var sendt til de fortabte for Israel. Han var sendt til jøderne. Det var dem, han skulle komme til. Og det var planen. Ikke? Men du ved godt, vi kan lave så mange planer. Ikke? Også, og så bliver de alligevel brudt, fordi kærligheden den bryder vores principper ned. Vi kan også være meget principfaste om, hvordan vi gerne vil leve vores liv, og hvordan vi vil opdrage vores børn. Ikke? Og så er vi alligevel ikke konsekvente, fordi kærligheden river i os. Og sådan er det jo også, hvis vi skal opdrage en hund. Hvis vi en gang først jo fodrer dem ved bordet, så bliver de jo så ved med. Så lærer de jo hurtigt det. Men mange, der er hund, gør det alligevel. Man er ikke konsekvent. Og sådan er det jo også med børn. Vi kan godt blive ved med at sige nej og nej og nej. Og til sidst, så giver vi os, fordi vi også, kærligheden tvinger os. Og vi kan godt have nogle principper om, hvad vi gerne vil. Men møder vi så kærligheden, ja, så overskrider vi også vores grænser. Og planen var vel, ifølge Jesus, at nu skulle han frelse Israel. Han skulle vandre rundt i Israel. Det var også det, der var forudsagt. Og efterfølgende skulle disciplene ud og missionere. Ja, men det kommer jo også først sidenhen, at de bliver sendt ud i alverden. Ja. Det er jo ligesom det her, der åbner døren op for, at nej, det er ikke kun den lille udvalgte flok. Nej, der bliver åbnet døren op til hele verden. Og vi ser jo også en Gud, som jo ikke bare går i det trygge og i det velkendte. Nej, han går ud på grænsen. Og der er vi mennesker jo tit. Vi er tit ude på grænsen, derude, hvor vi er på gyngende grund. Og selv derude, der kommer Jesus og viser sig, at Gud er en, der også går med os, når vi går på kanten. Men viser teksten ikke også udholdenhed, det nytter? Og bede. Jo, ja. Det gør det jo. Ja. Og løbe ham på dørene og blive ved. Det er der jo flere tekster om i Bibelen, hvordan man løber ham på dørene. Det siger han jo også selv i bjergprædikenen, at
Man skal løbe ham på dørene, altså bank på, der vil blive lukket op og bed, og du skal få. Og det er jo det, kvinden går i dialog, ikke? Og det er jo rart at vide, at Gud ikke er sådan en, der lukker øjne og ører, men at han ser, og han hører, og han er påvirkelig. Hvordan arbejder du med sådan en prædiketekst? Altså, du skal jo aflevere den om søndagen, ja. Men du må have en eller anden rytme så. Ja, jeg har faktisk ikke nogen fast rytme. Det ved jeg, at nogen har. Så gør de sådan, og så, sådan og sådan. Nej, sådan har jeg ikke. Det kan være meget forskelligt, hvordan jeg griber det an. Det, jeg allerhelst vil, det er, at det skal knytte an til en virkelighed, som folk lever i, hvor vi ikke tror, Gud er. Der viser den her fortælling, jamen han går også derude. Ikke? Der, hvor vi ikke tror, at Gud er for os, fordi vi ikke er rigtige. Vi tror måske ikke på den rigtige måde. Vi er ikke på den rigtige måde. Det er jo det, der er med den kananæiske kvinde. Hun er ikke rigtig. Og sådan føler vi også os selv tit forkerte. Og så ser vi, at nej, han kommer også til de forkerte. og det tror jeg, det vil være sådan noget, jeg tager fat i. Og så hører jeg dig sige, at du vil meget gerne, folk der sidder hernede på det skal ramme deres dagligdag, det liv, ja. de lever. Det skal være i nutid. Det skal være i nutid, ja. For jeg kan jo godt begynde at snakke en hel masse om, hvorfor der er fjendskab imellem israelitter og kananæer, og jeg kunne da også tage fat i en hel masse andre specifikke ting, hvad det er, Jesus spiller på i en lang tradition i det gamle testamente og sådan noget. Men jeg tror, bruger man for meget tid på det i en prædiken, ja, så taber man folk. For mig er det rigtig vigtigt at få fat i folk og få det gjort til, at det også er den virkelighed, de bevæger sig rundt i. At det grænseland, de er i, ja, der er han også. Og så siger han jo ordene, kvinde, din tro er stor. Ja. Kan man have en lille og en stor tro? Ja, se, det er jo det der. Og det er fordi, hvad er tro? Hendes tro, det er jo det her med, at hun regner med, at han kan hjælpe, og så løber hun ham på dørene. Hendes tro er jo ikke, jeg forsager djævlen og alle hans gerninger. Jeg tror på Gud Fader, den almægtige. Jeg tror på Jesus Kristus. Det er ikke en trosbekendelse. Hendes tro, det er, at hun har tillid til, at han kan hjælpe. Og det er hendes tro. Hendes tillid til, at han kan, og at han kan påvirkes, den er stor. Det er en stor tro. Og så må det onde, det må vi, når Jesu ord taler. Det får vi jo også. Det ser vi, det gør. Her i det gør det. Ja, ja. Det ser vi jo også andre eksempler på, at han kan jage ondskaben væk. Ja, og det er jo det, vi tror på og har tillid til, at det er det, vi beder om. Det er så ikke altid måske lige sker sådan, som vi havde tænkt os. Det er så noget andet. Det viste jo Jesu bøn i Getsemane have, ikke? At nej, bæret gik ikke forbi, og han skulle dø, men så viste der sig en ny mulighed. Han blev oprejst fra de døde. Og sådan må vi jo tro, at Guds veje, de er urensagelige. Det er ikke altid, at vi får det, vi beder om, men så får vi noget andet. Og til sidst skulle jeg også tænke mig at lige vende med dig, at teksten viser vel også vigtigheden af at bekende kulør. Den kananæiske kvinde var klar over, at her var en hjælp at hente. Via Jesus. Jamen, det var hun helt sikker på. Og hun vidste, hun skulle blive ved, ja, for at få sit det havde hun en klar fornemmelse af, at det skulle hun. Ikke? Og lige han var meget, altså, og man imponeres jo over han, ikke? Hvis man var blevet sammenlignet med en lille hund, så kunne det godt være, at man havde stukket halen imellem benene og var stukket af. Men der bliver hun ved, og det kan jo være et godt eksempel for os andre, når vi nu synes, at han behandler os skidt. Eller vi ikke synes, han hører, hvad vi siger. Fordi det er jo den fornemmelse, vi tit har som mennesker, at han lukker ørerne. Han hører ikke, hvad jeg siger. Og så er det sådan en, der kan give en lidt mod til at blive jo, ved. Og som kristen, eller som bekendende troen, eller hvad vi nu ellers kalder det, der er jo også nogen, der holder deres mund. Men du kan jo vise det på mange måder, og du kan altså også sige det. Ja, og så får vi også at vide, at han ved jo, hvad vi vil bede om. Det hører vi også i andre tekster. men jeg synes, den er sådan en god tekst til, at man skal blive ved med at løbe ham på dørene. Man skal ikke lade sig spise af. Så jeg kan høre, du glæder dig helt til at aflevere din søndagsprædiken. Jamen, det gør jeg altid. Karen Ingeborg, tak for snakken her i præstens værksted. Vi er tilbage med nye samtaler i næste uge.